Diablo live på Sydfyn. Sydfyn live på Diablo. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. I dag er vi på besøg på Stenstrup Plejecenter, som man måske kan høre i baggrunden, så bliver der leget og hygget. Og det er Svendborgs aller yngste og aller ældste borgere, der mødes her. Nu er jeg sammen med Tanja, det er dig, der er pædagogisk teamleder i dagplejen. Hvad går det her ud på? Jamen, vi har jo legestuelokaler her og kommer her faktisk i små legestuegrupper, 3 dagplejere ad gangen, hver dag i løbet af en uge. Og så har vi lavet et nyt tiltag. Vi har egentlig over tid været op og synge sammen med de ældre, hvor det sådan er os, der er kommet med noget og har involveret de ældre i gamle sangleje. Men nu har vi lavet noget nyt sammen med dagcenteret, og i dag er det anden gang, det er her, hvor der er en musikpædagog her, som det er hende, vi kan høre derinde, som er i gang. Ja. Men det virker jo altså som a match made in heaven, det her med, at man kan se, hvordan de ældre, de sidder og kigger på børnene, de nyder bare børnene, man kan se, at de har det rigtig godt sammen. Nu i dag, der er det med en musikpædagog, men jeg ved, I også nogle gange, så har I, hvad hedder det, stolegymnastik? Ja, det er rigtigt, og mandagen er der stolegymnastik her, og det er faktisk næsten lige så sjovt at se, fordi der har de ældre meget deltagende. I dag er de sådan lidt, der kigger de sådan lidt på det nye, og vi skal lige finde vores vej ind i det, men meningen er jo, at vi skal lave noget sammen med børnene og de ældre, hvor vi bruger vores krop, og hvor vi synger, og hvor der bliver noget relation. Nu er det jo sådan i sin spæde start, og I er ved at få kørt det i gang. Er det her noget, du ser sådan på sigt måske, bliver måden, man både driver dagpleje og plejecenter på fremtidig sigt? Altså, jeg synes jo, det er fantastisk. Vi er helt vildt med at komme her. Min dagpleje, de elsker at komme her, og jeg er faktisk en af dem, der har en dagplejegruppe, der kommer hver uge. Og det er simpelthen, fordi det fungerer så godt heroppe. Vi må løbe på gangene, at døren åben, hvor vi går ind og siger hej, og på samme måde er de ældre også velkommen til at komme ned til os. Der er demensafsnit, de kommer ikke så tit ud. Der kommer vi ned og ser dem, der sidder måske sådan halvvejs og sover lidt, vågne op og være med til at synge Lille Peter Edderkop og beundre de her små børn og række hænderne ud og gerne vil. Det er fantastisk, og det er simpelthen så godt for vores børn. De ældre, de har den her ro, som det er tillidsvækkende, og der sker bare noget. Ret hurtigt sker der en relation. Jeg kunne se til stolegymnastik sidste mandag, hvor det var første gang, at der var nogle af vores børn, der simpelthen valgte at komme over og sidde på skødet af de ældre borgere her, og blev bare siddende i hele den time, hvor det foregik. Nu er I jo altså lige gået i gang, men hvor tror du, det her kan føre hen på lidt længere sigt? Ja, det kan jeg jo kun gætte på. Det her er lige gået i gang, men vi har jo hele tiden haft, at netop det her med, at vi har været oppe og vi har sunget sammen, men så har vi også, vi afholder fastelavn i dagplejen, hvor forældre deltager og nogle gange bedsteforældre, men også de ældre borgere inviterer der med. Og i år var de også med til at slå katten af tynden, og det var en af de ældre, som sad i sin kørestol, der blev kattekongen. De er også med til julearrangement, hvor julemanden kommer, og hvor vi danser om juletræ og sådan ting, så der er sådan, jeg tænker, der er grobund for noget tradition og noget udvikling. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.